Hej alle sammen og velkommen. Jeg håber, I har haft en rigtig dejlig sommerferie. I mandags bød vi velkommen til endnu et skoleår med forskellige aktiviteter i klassen. Vi sluttede dagen af med en fællessamling i multisalen. I tirsdags kom turen til vores nye 0. klasser, som blev budt velkommen her ved flagstangen. De havde en rigtig dejlig dag, som sluttede af med at sende balloner til vejrs ude på boldbanen. Traditionen tro har vi startet skoleåret op med en uge, hvor vi har fokus på trivsel og fællesskab. Her er der blevet arbejdet med klassens regler, og der er lavet fællesskabsskabende aktiviteter på tværs af årgange og afdelinger. Eksempelvis gåtur til mosen, besøg på naturlegepladsen og grøn dag. I dag torsdag er der fælles trafikdag på hele skolen. Her bliver der arbejdet med, hvordan man gebærder sig i trafikken. Som I kan se bag mig, er 3. årgang i gang med at øve sig på cyklen. Tilbage er der bare at ønske alle sammen en rigtig dejlig weekend. Og endnu en gang velkommen til et nyt skoleår. Til mig ned. 3, 2, 1. Og ikke noget endnu. Men når jeg siger, så skal vi have kastet den op i luften så højt vi kan. Er vi klar på det? Ja! Er vi klar på det? Ja! Godt. 3, 2, 1. Op i luften! The summer is magic, oh, oh, oh.